Fission og atomreaktorer. Så i en fissionsproces, der er der et atom, der bliver ramt af en neutron, og den her compound-kerne, den bliver så dannet, og den spaltes så til 2 kerner, som er fissionsprodukterne og neutronerne. Så for at udregne, hvor meget energi, der bliver frigjort i den her proces, der beregner man Q-værdien, som man finder ved at sige, Q er lig med minus delta af massen, ganget med lysets hastighed i anden. Så først så har vi opskrevet reaktionsskemaet for uran 235, som så bliver til 236 uran, og det er så 94 SR plusset med 140 cesium plusset med 2 neutroner. Så spaltning for uran 235 frigør en energi på ca. 200 megaelektronvolt. Og så for at finde Q-værdien her, der skal vi så først finde vores massen af kernen, og den finder man ved at tage massen af atomet, og så minuse den med antallet af elektroner. Så for eksempel uran 236, der vil man så tage massen, som er 236, units, minuset med 92, så det er vores protontal, og ganget med 5,49, da det er massen af elektronet. Og der får vi så 3,92 gange 10 minus 25 kilo. Det har vi så gjort med de andre også, og har bare nedskrevet, hvor meget massen er for et neutron, og derefter så har vi så beregnet delta M, som man finder ved at tage massen før, minus med massen efter, og der har vi så fået minus 3,16 gange 10 i minus 28, og det har vi så sat ind som delta M, og så har vi ganget det med lysets hastighed i anden, og dermed har vi fået 2,8 gange 10 i minus 11 joule. Det har vi så omskrevet til elektronvolt, hvor vi så har fået et rigtig højt tal, som vi så har omskrevet til megaelektronvolt, hvor vi har fået 177. Yes. Og så i en kædereaktion, det er når alle de overskydende elektroner, som i gennemsnit er 2,5, som derefter reagerer med nye kerner, og den kan så i teorien fortsætte forever. Dog er det ikke noget, der kan forekomme i naturligt uran, da uran 238 absorberer neutronerne uden at fissionere, og det kan dermed ikke forekomme naturligt. Så neutronhastigheder, det er relevant for kædereaktionen, da neutronerne de skal have en bestemt hastighed, for at de kan lave fusion. Og det kan man så se her på de her skemaer, at hastigheden skal ligesom være forskellig, alt efter hvad det er, den reagerer med. Så i en moderator, der er der sådan en substans, der har evnen til at standse de her neutroners hastighed, så de ikke er for hurtige. Og den her moderator, den skal meget gerne bestå af lette kerner, og de må kun sjældent fange de her neutroner. Så hvis den her moderator, den indfanger alt for mange neutroner, så går de tabt og kan derfor ikke være med i den her kædereaktion. Moderatoren den sørger for, at neutronernes hastighed bliver bremset, så en passende mængde af de hurtige fissionsneutroner slipper ud i den her moderator, og dernæst vender tilbage som de her lange neutroner til uran. Og hvorfor kan det så anvendes til at få en kædereaktion til at lykkes? Det gør man ved, at moderatorerne får kernerne til at gå til den rigtige forgrening, så den bliver ved med at fissionere. Og det beregning af uran, det er fordi, at man typisk gerne vil have de rigtige isotoper af uran, som man kan centrifugere, så det bliver til den her uran 235, fordi den er allerbedst til at lave fission, så du gider ikke have nogen af de andre isotoper. Så derfor så vil man gerne bruge det til atomkraftværker, fordi den er bedst. Der beregner man så Q-værdien, som man finder ved at...
Men det er fordi, det kom... Man kunne ikke se det.